Hej sammen. Velkommen til denne her video. Første video på kanalen. Vi skal spille noget Planet Base. Så ja. Håber I nyder det. Så lad os bare komme ind i det. Jeg har jo unlocket alle de her planeter. Det er fordi jeg lige har spillet det lidt. Fordi jeg lige skulle få en følelse af hvordan spillet er. Så jeg er en pro nu. Okay, det er jeg ikke. Nå. Vi starter med den her, så de næste episoder kan vi gå op. Jeg har dog ikke klaret den her. Jeg har ikke prøvet den her planet før. Den der planet har jeg ikke prøvet før. Men vi starter småt. Hvor skal det være? Lige her. Det burde være her, vi får mest sol. Efter min vidning. Det kan I bare skrive i kommentaren. Sådan. Fordi jeg tænker, at vi får mest strøm af solen. Jeg tror ikke, vi kommer til at have så mange vindmøller. Okay. Hvad får vi? Sådan. Jeg tror vist, vi får sådan 2-3 biologer i starten. Det er lidt stramt på biologer. Det er faktisk rigtigt. Det er virkelig stramt på biologer. Okay. Det er workers, de der. De har blå. Det er grønne. Det er vist biologer. Det er en engineer. En medic. Hvad er det? Carrier bot. Constructor bot. Okay. Hvorfor er jeg zoomet så langt ind? Nå. Lad os... oxygen generator. Lad os bygge den der. Okay. Så kan man lige skrue op for lyden her. En airlock. I skal have noget at lave. Og så skal vi bare hurtigt få noget strøm op at køre. Bare big. Og så en power collector. Også bare en big motherfucker. Ja, sådan her. Der er altså nogle gange, hvor jeg ved godt, at du... Se, det her, det er hvor meget ilt der er. Og det er hvor meget vand, bruger hvor meget strøm. Så lad os lige få bygget det. Okay. Så kan man trykke tab, og så burde den ryge af. Så skal vi have en kantine. Okay. Ja. Okay, hvor kan vi bygge en mine henne? Jeg tænker, skal vi ikke sådan arbejde os herover? Skal vi putte en mine her? Så skal vi bruge bioplant. Det er der, hvor man laver mad. Prøv at se, hvor stor den er. Jeg tænker bare, at vi tager en medium. Kan den ikke være lige her? Okay, godt. Processing plant. Ja, så kan man også bygge større og mindre. Vi starter bare med et lille et. Hvad skal vi gøre her? Jeg tænker, så kan vi stille den her, og så kan airlocken være her, og så... Det tænker jeg, vi gør. Så kan vi lige gå hernede. Er det her en stor? Den byggede jeg seriøst en stor i start. Oh my god. Det var... Rookie mistake. Nej, ikke to. Så her, og så... Her. Jeg tænker, at det er en god start. Jeg kan ikke... Hvorfor byggede jeg en stor? Nå, dem her. Dem skal vi have så mange af. Og så skal vi bare have en af dem. Processing. Jeg tænker først, vi skal have en airlock. Der. Prøv at se. Lige... Her, denne her. Jeg ved... Hvis I ved, hvad man skal bruge den til. Jeg ved det ikke. Du kan heller ikke gøre den større og mindre eller noget. Jeg ved seriøst ikke, hvad man skal bruge den til. Simple pad that can be used to expand the base cheaply. Jamen...
Hvorfor vil man købe sådan en? Sgu nu underligt. Sker der mere spil? Hvad sker der for dig? Okay. Nej, vi skal have en dorm. Vi skal have en dorm. Åh, nej. Åh, nej. Nej. Nu skal jeg altså ikke bare sætte jer på jorden og... Fucking... Og som bioplastik. Ja. Okay, nu venter vi lige på, at de får bygget det. Så tag der noget at drikke. Ej, kom nu. Jeg gider ikke at have det. Kom nu. Hvorfor har du ikke noget strøm? Okay. Byg det. Ja, det er godt, det er godt. Okay, så skal jeg bare på ind med nogle senge. Nej. Kom nu. Ja, så sådan der. Mange senge. Den var ikke placeret ordentligt, men det er lige meget. Sådan der. Så byg det. Byg det nu. Byg det. Åh! Se! Nice. De går bare rundt og er trætte. De bare... Kom nu, byg nogle senge. Ja, det er jer, der skal bygge dem. Okay. Kom nu. Den her kan blive bygget. Ligger i... Nej! Ja! Gå herind og sov, alle gutterne. Det er godt. Sov. Du skal ikke ligge... Hvorfor ligger I og sover på gulvet? Er I spasser? Se, så kan man gå her og... Det er ikke godt. Hvad for nogle milestones har vi? Expansion. Get new colonists to the base. Okay. Det er easy nok. Vi skal bare have en landing pad. Sådan der. Perfect. Så byg den. Og vi er endda nok ja. Jeg kan ikke snakke lidt. Så det første vi skal have, det er bare biologer. Fuld på biologer. Ja. Den går op. En jern. Den er der. Nej, den er også der. Så byg. Nice. Ikke nogen traders og fuld på biologer. Spammer den bare. Så. Landing permissions. Ja, det. Ja, som I kan se, der kan også lande meteorer på planeten. Det ser lidt stramt ud med mad. Eller ikke nu, men det kommer det til. Kom nu. Se, her. Den her, den giver 2 mad, 1 starch. Denne her, den giver 3 mad. Men de her starch, den bruger man til at... undskyld, der kom lige en bil, jeg skulle lige se, hvad det var. Nå, de her starch, den bruger man til at lave bioplastik. Bioplastik, det bruger man jo til at bygge bygninger. Seriøst, en biolog. En biolog! Oh my god. Nå, men jeg tænker gerne, vi vil have 2 med dem. Det kunne også godt være, at vi kunne have en vindmølle, men den laver intet strøm. Måske godt snart være en god idé at få en vindmølle. Så du kan prioritere dem, så arbejder de mere. Men det er kun workers, der kan arbejde i denne her og denne her. Det er kun workers, der kan det, og vi har sikkert kun sådan 3 workers, synes jeg så. 3 workers og 3 biologer. Vi har 8 kolonister. Men det er godt. Det er godt. Jeg ønsker, man kunne sådan se, hvad det var, at der gjorde, at det ikke var godt. Så kunne man rette det. Det ville være fedt nok. Er det fordi, at vi ikke har nogen materiale eller noget? Fordi, jo højere denne her... Jo højere... Nå, jeg sad bare og tænkte, fuck det her spil.
Jo højere den her er, jo flere skib får man. Og man vil jo gerne have skib. Altså prøv at se, hvor meget strøm den bruger. Den bruger 5 strøm. Nå, denne her starport, ikke? Den bruger Advanced Landing Facility. Er det ikke det? Large colonies trading and visitor ships can land here. Visitors, det er sådan nogle... De giver penge. Og penge, de kan man trade med. Se, vi har masser af det her. Tænker jeg gør det her. Så burde workersne kunne arbejde her. Sover alle mine workers? Ja, alle mine workers, de sover. Det er bare en dum biolog. Okay, jeg skal ikke kalde vores biologer for dumme. De dum. Medicsne, de ser så cool ud. What? Sofia. Okay. Hun går bare rundt og ejtler. Jeg kan stadig ikke forstå, hvorfor jeg fucking byggede den her i starten. Det var så dumt. Men hvis I godt gad at se mere Planet Base, så like videoen. Så skal jeg nok lave flere Planet Base videoer. Og jeg skal også have fået et nyt tastatur. Det klikker så meget. Det er pisse dårligt. Der er ikke rigtig noget, vi gør nu. Sådan, hvad skal vi gøre? Skal vi putte nogle flere planter ned? Fordi vi kan sådan kun gøre noget, når vi får koloniskib. Og det gør vi ikke, når vi har det der. Også Prestige, det er også rigtig ved. Jeg kan seriøst ikke snakke. Seriøst. Bare rulle, jeg er ikke corona. Men jeg kan ikke snakke. Seriøst, jeg kan ikke snakke. Ja, jeg kan ikke snakke. Jeg tror, vi skal... det var det forkerte. Jeg så lige det her. Hvad er det? Kontrolcenter. Ja, kontrolcenter, det skal man også bruge til, når der kommer sandstorm. Så, vi ser rimelig godt ud på mad. Det er en worker, ja. Operating processing. Bioplastic processor. Processor. Jeg tænker, vi skal have sådan en her. Skal vi ikke... en multidome. Wow. Hvad for en skal det være af dem? Bare den her. Skal den ikke være connected direkte til ilten? Der skal jo frisk luft ind. Og den kan komme langt væk. Så hvor vil vi fortsætte basen hen? Sådan. Der er meget plads herover. Tænk godt, vi vil udvide den der vej. Så har vi noget at connecte det til. Så kan det være, at jeg kan få den lidt herned. Sådan hernede af. Sådan her. Så kan det være, at vi kan forbinde en eller anden. Så kan det være en ting her, og så den ting forbinder til den. Og så kan vi udvide basen her. Og så det her, det tænker jeg, det er sådan strømområdet. Så alt det her nede, det kommer sådan til at være der, hvor vi bygger materialerne. Og så her, det kan godt være mad, sådan her, det område her. Oh my god, vi har meget mad. Prøv, jeg kigger lige om spillet, synes det var en... okay, spillet er ligeglad med. Nej! Nej! Constructor bot, nej! Jeg ville have været ligeglad, hvis det var carrier botten. Nej, carrier bot! Nej! Hvor er vores engineer? Ligger han bare og sover? Nå nej, jeg sagde han, det er en hund. Kom nu, gud, fix robotterne. KO. KO. Ja. Han bygger denne her. For helvede, jeg siger han. Hun bygger denne her. Før hun bygger denne her. Han er... Hvad sker der? Seriøst, hvad sker der? Hvad fuck? Går seriøst igennem muren nu? Jeg er nødt til at save replayet. Classic. Skal vi ikke bare have 2 hamsterhjul? Så kan vi have sådan her. Sådan her, og så kan vi have et tv lige her.
Seriøst. Det her. Perfekt. Så nu kan de hygge sig lidt. Og der er plads til en drinkfontæne der. Og så en plante der. Og også en plante her. Vi bruger så meget bioplastik på det her. Det er rigtig dansk at sige bioplastik. Bioplastik? Oh my god, vi har meget mad. Tænk godt, vi kan udvide den her lidt mere. Og så her. Nej! Der er intet fjernsyn! Skal der være 2 fjernsyn? Skal der da? Selvom det... Altså, jeg ved ikke, hvad de gør, men... Hjælper de ikke? Åh, det kommer skib! Hvad er vores welfare? Decent? Jeg troede, at den havde været good. Vi har 1 bioplastik. Okay. Hvor meget strøm bruger... Okay, det ser ikke godt ud. Når det lige bliver om morgen, så skal jeg lige se, hvor meget strøm vi bruger. Tænk godt, vi kan udvide det her lidt mere. Okay, jeg tror, hvis der også de her giver en starch. Nej. I må ikke gå ud. I må don't go out. Lad være med at gå ud. Okay? Lad være. Det er dårligt for jeres helbred. Hvad? Der kommer så noget musik. Na. Nu kan I sikkert... Ja, okay. Han er sur. Nej, hun er sur. Nej, de vender de forkerte veje. Nej. Nu er nødt til at slette fjernsynet og bygge det den anden vej. Jeg troede, de vendte denne her vej. Okay, fjernsyn. Du må gerne være her. Perfekt. Oh my god! Yeah! Prøv at se, vi laver bare intet strøm. Eller det er nok også fordi det ikke er dag, men vi laver næsten ikke noget strøm, når der er storm. Sådan. Der. Days 5. Nå, er det hvor mange dage vi har været her? Saving game. Er du autosavet? Jeg kan jo bare save sådan der. Stadig excellent. Nice. Men hvad var det, jeg kiggede på lige før? Oh my god. 1 starch. 1 bioplastik. 2 jern. Nej, du skal ikke gå ud. Lad nu være. Du ignorerer mig. Hvis ikke det var for mig, så havde jeg ikke sådan en god base her. Ja, som faktisk er dårligt. Men vi skal også have sådan en her. Sådan her. Storage. Fordi at denne her gør, det er at musikken, nej. Så det er det her. Condition. Så kan de falder, når de bare ligger rundt omkring. De er fulde. De er søst fulde. Så hvis man har sådan en her, så kan jeg finde den. Nu kan jeg stadig ikke finde der. Så prøv at læse lige. A place to safely store resources and prevent them from det kan jeg åbenbart ikke udtale. Men ja, sådan skal vi snart have bygget. Bygge. Der var et eller andet, jeg tænkte, at vi lige skulle bygge. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Nej, det må gerne være en prioritet nu. Jeg kan seriøst ikke huske, hvad det var. Hvor meget? Vi bruger 40 kilowatt.
Og den producerer 80. Og prøv at se, der er det her milestone, som hedder der Powermonger 500 kilowatt, så vi skal lave 500 kilowatt. Så hvis vi bare har en masse af dem her, så ja. Så jeg tror godt vi kunne få. Så det går ikke så hurtigt med at få fyldt den op. Bare lige for at være sikker, så tager vi lige et nyt batteri. Det kunne være fedt nok, hvis vi bare omringede den her landing pad. Nej, vent, det ville være en dårlig idé. Nej, vent, det... Hvad? Så når vi skal have bygget en starport, så skal vi sådan have puttet en kontrolcenter. Lige sådan, de skal gå igennem. Nej. Hvor meget vand laver du? Hvad? Vi lavede en masse også vand før. Altså, det er stadig excellent, så jeg... Nu har jeg glemt ordet. Jeg er så dum. Seriøst, skal vi have en til water? Oh my god. Okay, 3 biologer. Water tank. Vi kan også få en water tank. Okay, bare ignorer det der. Han er bare, nej! Alt min arbejde! Okay. Seriøst, vi skal have en til dem her. Lav den stor. Stor! Så denne her. Den skal vi også bare have en stor af. Meget vand kan der være i sådan. Hvad betyder det, når out of water? Jeg tænker også, vi kan fylde den helt op med planter. Så en champignoner. De skal have nogle champignoner. Er det champignoner? Jeg ved ikke, om det er champignoner. Er tiden sprullet ned? Op med tiden. Hvor mange dage har vi været her? 6 dage. 6 dage? Okay. Mushroom. Er det ikke svampe? Jeg tror, det er svampe. Byg det nu. Biado. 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 Så. Okay, nu laver vi åbenbart nok vand. Ud af det blå. Skulle lige til noget drik. What? Så meget vand vi laver. Lige pludselig så laver vi så meget vand. Jeg tror ikke vi har brug for den her vandfinge. Hvor mange biologer er vi? Stadig excellent. 10 biologer til 5 personer. Oh my god. Tænk godt vi kan få lidt worker. Sådan der. Oh my god. 10. Så der er 10 personer, der skal lave mad til 5 ekstra. Det er seriøst. Vi skal have en større kantin. Hvorfor bygger ikke den der? Jeg tror heller ikke, vi skal have 2 skærme. Perfekt. Og så tænker jeg også godt, vi kan... Nej. Der er kun én seng, der er fuld. Tænker jeg... Okay. Der var en meteor, der ramte lige der. Oh my god, det var tæt på. Man kan ikke trykke på dem. Nej, man kan åbenbart ikke trykke på dem. Prøv at se, hvor meget vand vi laver. Hvordan kunne vand være sådan et problem for? 2 workers. Okay, hvad står det? Okay, 1 skib mere, så tænker jeg... Jeg skal have... Seriøst! Derfor vi skal have den her vandfinge. Biodome is out of rotter. Skal vi så have noget mere rotter? Vi skal åbenbart have noget mere rotter. Hvorfor går du ikke bare indenfor? Så skulle du dumt. Du mister oxygen.
Og der, oxygen. Oxygen. Mushroom pad. Okay, den laver også 3 mad. Jeg er egentlig nysgerrig om, er der nogen, der laver sådan 2 starch og 1 mad? Det er sådan. Materialproblemer, mand. Okay, du kan bare derind med dig. Det er helt fint med mig. Okay, jeg sagde 1 skib, så skifter jeg. Er det der? Okay, det er workers. Nej, ikke trails. Okay. Okay. Ja, godt. 100% biolog. Okay. Denne her. Hvorfor får de aldrig bygget denne her? Vi har så meget starch. Det kører godt. Hvorfor er du der, medic? Idle. Carrying over to metal processor. Okay. Nå, jeg tænker, at vi slutter afsnittet her. Håber I nåede det. Hvis I gjorde, så smid et like. Hvis I ikke gjorde, så dislike. Jeg håber I ikke disliker. Dislike. Og vi ses i den næste video. Hej hej.